Herinde kunne man godt få den fornemmelse, at kunst ligesom ryger ud af lærredet, rykker ud af rammen, rykker ud af skulpturen og kan antage alle mulige og umulige former. Og nogen kunne godt få den tanke, og det er okay, bare at det ikke bliver sagt alt for højt. Skulle det være kunst? Og ja, man kommer selv i spil. Vi ved godt, at jeg er på museum, og jeg ved godt, at det her er en konstrueret hospitalstue. Men det er min følelse ikke. Så når jeg kommer ind det her sted, så bliver jeg påvirket. Jeg føler mere, at jeg er på besøg på Rigshospitalet, eller da jeg selv var indlagt. Og det er det meget moderne kunst kan. Det her værk, som er lavet af Elmgren og Draxet, det spiller direkte ind i følelserne og bliver en del af værket. Og selvom jeg kan se, at de tre, der ligger her, er vokset, så føles de meget levende eller på vej til døden. Og det gør så også, at sådan en som mig kan være inde og kigge, og så skal jeg tilbage igen. Men ikke uden, at jeg er blevet vanvittigt påvirket af det. Kunstneren David Strictly har lavet den her lerpølse, som er fra den ene ende til den anden ende. Og den er skabt på stedet. Den har været meget fugtig, og nu er den meget tør og krakelerer lidt. Hvorfor? Fordi han kan. Han spiller også humor ind. Altså, han har skrevet utrolig mange comicbøger, og en af dem hedder Derfor blev vi fyret fra museet. Det er han så ikke blevet, og hvorfor er han så ikke det? Jo, det er fordi, man skal se de her værker. Man kan godt vælge at se dem isoleret. Ja, her ligger der noget der på gulvet. Men man skal se det sammen med resten af samlingen. Hvorfor? Jo, fordi det er jo i modsætninger, at vores evne til at reflektere ligesom kommer i spil. Og det er jo det, jeg synes, der er det interessante på et museum.